Hvad kommer? Ellers kommer der en egentlig herfra. Den tager jeg så. Hvad man gør, de tre, de kører væk her. Kommer lige en her. Det var ikke for godt skud, da jeg skal jo over den. Kommer der en lige, to lige på, de går på stiv, og så kan de nå det. Og der er jo sådan nogle der drejer nu. Nu er 3-4, der kommer ind. Ja. Skal de bare lige slå rundt. Hvad skal jeg gøre? Jeg har nogen hernede til højre, der bliver gode til at lute. Bliver de gode? De er for langt nu, dem der. Så tager vi dem hernede til højre. Hvad satan? Den der, tror jeg, vi vil køre rundt op i vinden. De får... Ah, der kommer en flere dernede til højre. Ej, der kommer en lige med der. Og nu kommer der en enlig heroppefra. Vi tager bare en enlig, hvis den kommer. Kommer lige der er tre, ja, der er tre der. Ej, der er nogen lige helt godt svinger nede. Er du klar? Ja. Nu. Den fik jeg sgu rigtig to, hvis nok Hansen. Men, jamen der kunne vi måske godt skyde efter. Skal vi ikke bare... Skal vi lade dem køre rundt? Der kommer en. Jamen det er to venstre, de er rundt, de drejer. De drejer over til dig. Ja. De kommer om til dig. Dem tager... Jamen dem ud til venstre, har du set det? Ja. Okay, dem tager du bare. Okay. Det er næsten kære, jeg skal forlade dit selskab, men det her, det skal de andre have lov at være med i. Vi skal lige over, så Lars. Kom. Jamen lige se, om dem der ikke vender. Og kommer rundt. Kom så ikke på den tid, der er nogen af jer. Er du klar? Ja, der er lige gået en lidt længere op endnu. Nu! Ej, jeg har ikke fået puttet i børsen. Min er klikket. Nå, der var en Tommy. Der var en Tommy. Jeg har ikke fået skiftet patroner i alt forvirringen.